Ullevang er den største af Lillerød Boligforenings afdelinger. Det er et dejligt sted at bo. Her er åben, her er lys og luft normalt, og jeg føler mig godt tilpas med den beboersammensætning, der er. Det har været et ønske fra den siddende bestyrelse i Boligforeningen at få lavet især vores vinduer og vores gavle i stand, sådan så vi havde en ordentlig isolering herude. For det har været et problem. Vi havde meget utætte vinduer, meget utætte indgangsdøre og vinduerne i vores gangarealer og så videre. Så vi havde altså behov for at få lavet en ordentlig gennemgribende renovering. Beboerne har været trætte af det, og bestyrelsen har været trætte af det, vil jeg sige. Fordi der er mange, der har siddet og forsøgt at få den her byggesag igennem. Renoveringen starter med taget, som er lavet helt nyt. Der er lagt helt ny isolering på selve tagafdelingen. Alle vores altaner er blevet renoveret. Vi har fået skiftet alle vores vinduespartier på begge sider af huset. Det er gennemisoleret over det hele. Vi har fået lavet nye stigestrenge. Vi har fået lavet nye faldstammer. Jeg er allermest glad for de nye vinduespartier, som har betydet en væsentlig reduktion af varmen. Det her har ligeledes betydet, at vi har fået renoveret alle gavlpartierne, sådan så at de, der har boet i yderlejligheder, har fået et meget bedre varmeregnskab. Det var en beboer i Ullevang, som selv fandt på, at der skulle være et symbol på en ugle. Han talte så med en af sine gode venner, der var teknisk tegner, og fik ham til at fremstille en teknisk tegnet ugle. I forbindelse med ombygningen var vi jo nødt til at tage uglen ned, men vi havde en murmester, som var ret dygtig til at finde en løsning på det. Og han fik pillet uglen ned og samtidig lavet en løsning på, hvordan han fik den sat op igen. Således at alle, når de kommer hertil, nu ser uglen med det samme, fordi den også for første gang er blevet belyst. Og det er noget, der betyder meget for os alle sammen. Vi vil jo gerne have, at vores beboere føler en vis ejerskab til bebyggelsen. Og derfor er det vigtigt, at de siger, at det er Ullevang. Her bor vi.